Hej alle sammen og velkommen tilbage til Jørgen spiller Ni No Kuni 2 Revenant Kingdom. Som altid må I gerne efter et like og en kommentar og dele den her serie med jeres venner og svare på dagens spørgsmål, som er: har I en Nintendo 3DS, og hvad for et spil kan I bedst lide på den, hvis I har en? Det vil jeg gerne vide. Skriv ned i kommentarfeltet. Lad os lige komme tilbage. Vi skal ned og bevise, at Pugnacious er en douche. Så det synes jeg, vi skal til at gøre. Så vi har lige noget local teleport. Jeg tror, vi kan komme ud til world map, og så kan vi komme videre. Kan man egentlig, vent lidt, kan man zoome ud? Nej, det kan man ikke. Okay, vi skal først ud til hovedmappet, og så kan vi komme videre til Goldpaw, som vi skal ned til. Og Goldpaw, det er, som I nok ved, en by, der minder meget om Las Vegas. Og der er simpelthen en gut, der ejer det kongedømme, som hedder Pugnacious. Han er en værre skidt kal, fordi han snyder hans befolkning ved at vinde over dem i terningkast. Og terningkast bestemmer alt i den her by, men terningerne, han bruger, de virker sådan, at de vender sig op til det, man vil have. Så han snyder simpelthen sin befolkning. Og nu vil vi ind og bevise, at han er en snydpels, og så håber vi ikke, at vi får gør det værre for den her befolkning. Vi håber ikke, at de erklærer krig mod os. Det vil måske være lidt skidt, hvis de gør det. På den anden side, så kan det være, at befolkningen vender sig mod ham og gerne vil hjælpe os. Det kunne være fedt. Det vil jeg være totalt op at køre over. Så vi kan få nogle flere dudes på vores hold her. Han er heroppe. Oha, jeg er bange for, hvad der sker. Hvad så, Pugnacious? Åh, dig igen. Og fortalte Lady Luck, eller Lady Hilder, og gav hun dig bevis om, gav hun dig bevis, som kunne bevise, at jeg var skyldig? Mr. Pugnacious, du har snydt Niel og dit eget menneske. De mennesker, det var meningen, du skulle støtte og hjælpe. Flere vilde beskyldninger. Og hvor er dit bevis, hva'? Har du fundet et bevis på det her snyderi? Et eller andet klogt, hemmeligt stykke værktøj, som er inde i Heldets dame, måske? Kom så. Du ved, vi ved, hvad du gør. Hvorfor dropper du ikke dit skuespil? Der er ikke noget skuespil at droppe. Jeg er uskyldig. Lige så uskyldig som den heldige dame. Vil hun nu bevise, at du er uskyldig? Det er ikke sådan en dårlig idé. Jeg hører, at hun bestemmer, hvem der skal i fængsel og så videre her. Hvordan lyder det, at du bliver prøvet mod hende? Indeed. Det lyder som en fin idé, synes jeg. Ja, det her, det er måden, vi gør tingene på i Goldpaw. Alle sammen, alle tingene, som bestemmes her, bliver besluttet ved, at man kaster en terning. Og som en, som da jeg bestemmer over den her nation, så er jeg mere end villig til at lade mig bestemme, lade heldets dame bestemme over mig. Men hvis jeg bliver fundet uskyldig, så vil jeg være ret alvorlig over for jeres anklager, og så vil jeg altså blive proppet i fængsel og så videre, fordi I har været onde mod mig, så besluttede mig for at snyde. Accepterer I mine termer? Det gør vi. Så vil vi begynde vores forberedelser med det samme. Kom til midten af torvet, når I er klar. Okay, så jeg tror, vi er ude på at snyde ham ved at styre hans terning. Så jeg tror, det er det, der er planen. Okay, så er det på tide, at vi gør det her. Jeg efterlader den her til dig. Er det okay, Roland? Sure. Jeg håbede, du ville sige det. Okay, jeg tror, vi prøver at snyde ham. Jeg tror, vi prøver at twiste det her. Nå, lad os gøre det. Forberedelsen er færdig, domfæstningen kan starte. Er du klar? Skal vi så begynde? Lad os begynde. Okay. Hvis du er klar på det, så lad os så tage din plads. Nu må vi se, om der kommer video. Jeg erklærer herved, at dommen mod Mester Pugnacious, som er den store mester af Goldpaw, og han er hvad? Jeg hader det her.
det er for mange svære ord at være hans beskytter, som jeg er, så vil da hans eminence ikke kunne høre den her høring. Og det befaler derfor mig at finde ud af, hvem der er ansvarlig. Jeg håber, I vil tilgive min lidt klumsede måde at gøre det på, da jeg ikke er så familiær med den her rolle. Det er normalt ham, der gør det. Er der nogen, der er ved at blive anklaget for noget? Og da den store Grand Roller holdt der op. Hvad i verden kan der være sket? Hvorfor er du forklædt sådan, Roland? Nå, det er fordi det her, det er en domfæstelse. Forsvaren, Mester Pugnacious, som er den store chef her i Goldpaw, bukker hans hoved foran Lady Hel, den heldige dame, og så lader hende bestemme, hvem der er skyldig. Han står beskyldt for at ikke være tro mod hans folk og snyde hans folk. Hvis anklagerne vil begynde at lave deres sag, jeg ønsker at bevise, at Mester Pugnacious har med bevidst og med sin egen vilje og med hjælp fra et netværk af hans mest trofaste folk snydt. Det er de mennesker, som stoler på ham. Og jeg vil også vise, at han har distribueret terninger sammen med hans medsammensvorne, som blev brugt til at snyde alle i en stor skala ved at manipulere terningskast. Okay, jeg vil da tro... Jeg tror ikke, at du har fundet nogle af de her ting. Jeg har ikke, og jeg vil aldrig nogensinde være snyde mit folk. Og at anklage mig på den måde er forfærdeligt. Måske vil du tillade mig at præsentere noget bevis, før du lader dit folk bestemme, hvem der er skyldig. Og så har vi instruktionerne, så han har underskrevet. Hvad er meningen med det her? Jeg tror, du ved det rigtig godt. Det dokument var skrevet af dig, var det ikke det? Damer og herrer, jeg præsenterer jer anklagernes største nøglebevis. Det er skrevne instruktioner om at lave en terning, som kan manipuleres med, som er underskrevet af Mester Pugnacious. Har den anklagede noget at sige i til hans forsvar? Kun at mine tidligere overraskelse havde noget med det at gøre. Jeg havde bare aldrig nogensinde set det dokument i mit liv. At fabrikere sådan nogle beviser er i sandhed en svag måde at gøre tingene på. Det er en forfalskning. Det er det bare. Hvorfor lærte vi ikke Helvedes dame være dommeren over det? Okay så, det gør I bare. Det ser ud som om, at begge sider er glade for, at dommeren er Helvedes dame. Lad terningen rulle, og så finder vi ud af, hvem der er den skyldige. Helvedes dame tillader os at vise, om beviset er falsk. Ellers så lad nummeret være ulige, hvis det er ægte. Det er på tide at vise menneskene i Goldpaw, hvor slemt det her har været for dem. Eller hvor meget de er blevet snydt. Så hvis vi får et ulige terningskast, så er vi glade, så vidt jeg forstår. Og nu tror jeg, vi snyder. Ha! Oh!
happening? The die. Something is wrong with the die. Which brings us to the crux of the prosecution's case. That Master Pugnacious knowingly manipulated Lady Luck. What? No! Yeah, with this remote control thingy. Hold da op. Det var en fed lille scene. Så blev han fanget i hans snød. Dumpap. Hvad så, mister? What? Men det her... Ved at bruge fjernbetjeningen, så har han bestemt, hvordan terningskastets udspil altid vil være. Og anklagerne var i stand til at besøge et sted, hvor de her ting blev lavet. Og vi kunne simpelthen finde ud af, hvordan, og vi kunne demonstrere, hvordan det her snyderi foregik. Mester Pugnacious har med vilje holdt skatterne høje ind, og høje og stjålet Nials grov for ham. Alt gjort med det her forfærdelige trick. Mester Pugnacious. Kan det her virkelig være sandt? Han er den store snydepels. Han er en stor snydepels. Skam dig. Du er den store heldige mand. Har du intet at sige for dig selv? Hvad sker der nu? Alt hvad jeg gjorde, det gjorde jeg for gold på. Jeg blev nødt til at gøre min nation rig. Rigere end nogen anden. Det var den eneste måde. Båndet med hans folk er blevet svagere. Snart vil det være mit. Jeg tænkte nok, han var en skurk ham her. Er det vores hovedskurk? Hvem er ham her? What's that? It's the Kingmaker, Longfang. He doesn't look happy. Oh, Longfang? Here in the city? But why? Master Pugnacious, your right to rule has been tested and found wanting. My plan is complete. Your king's bond is my. Hvor er vi henne? Flip! Vi er i en interdimensional dimension. Er det ikke det? Vi er nødt til at gøre noget. Hvis ikke gør noget, så vil den æde hele kongedømmet. What? Hvad? Så bliver vi nødt til at stoppe lange... Longfang. Du ikke... Det har du ikke... Det har du ret i. Kom, lad os tæske ham. Er I sikre på det? Det er ikke bare en helt almindelig kongeskaber. Det her, det er en kongeskaber, der er blevet rimelig sindssyg. Lad mig være sådan en mand. Hvor vil vi være? Hvor der vilje er der vej? Han har tabt hans terninger. Hans kugler, har han ikke det? Hvad sker der med kraft, som du ikke kan proppe et låg på? Det er rigtigt. Det kommer til at flyve lige i hovedet tilbage. Lige tilbage i dit hoved. Og det sted, hvor det kommer fra... Det er lige på toppen af min tæsk. Altså, han kommer til at tæske ham. Ram den, hvor det gør ondt. Og så vil det gøre rigtig ondt. Åh, og bare rolig. Der er specielle spotter her. Okay, et eller andet. Wow! Okay. Realm Wreckers er kongeskaber, som har tabt kontrol over deres store kraft. Og vil løbe vild. Og man skal ramme den i lyset. Vi skal fokusere på hans svageste punkter. Det må vi jo gøre. Kom så, folkens. Hvad sker der her?
Men I'm counting on you. Okay, så kommer der ild ned der. High makers are mysterious that absorb the power. Okay. Okay, det ligner som om han har hækket these. Nej, vent lidt. Nej, de hjælper mig. Okay. Hvorfor kommer de? Nå, de får hjælp. High makers. Okay, det er jo den første sådan kæmpe boss, vi har kæmpet mod, eller hvad? Sådan. Åh, nu får vi hjælp af dem der. Okay, det er sådan nogle sindssyge higglede's jo. Ildbarriere. Ingen gang så hvis han kaster... Men lidt hvad? Okay, vi må bare kaste her. Jeg tror, det er fordi, han kaster det der ild. Ja. Og så, heldigvis kan mine venner godt finde ud af at gå hen. De andre er oppe. Angrib. Så skal der angribes. Okay, der er mere skade herover faktisk. Hun er okay. Okay, ja, det minder om næsten sådan en World of Warcraft kamp det her. Okay. Det var ikke så fedt det der. Se om vi kan give fuld skade her. Det var han ikke glad for det der. Han får nok endnu mere skade nu, hvis man rammer ham i hovedet. Og så Higgle Dees. Kan I nå at skyde på ham? Det er fedt, den der kanon lige kan nå at give ham lidt meget skade her. Okay, vi har ham over halvdelen i skade nu. Fedt. Det er nice det her. Kan vi få noget ekstra andet greb frem her? Wow, smadrer han vores platform nu? Okay. Hvad sker der nu? Kan I lige skyde? Nu kommer de der ned igen. Skal vi nå at ødelægge dem alle sammen, eller sådan noget? Det skal vi måske. Hvad er det? Slap af, mester. Okay, nu kommer han tæt på igen. Har vi dem alle sammen? Wow, okay. Vil du godt lade være med at smadre folk her? De der ildhiggledies. Okay, han gør ikke så meget skade, gør han det? Det er ret fedt det her. Stop med det der, mester. Vi lige får Higgledisen til at skyde med den kanon der igen. Hvad har vi en af magi her? Jeg synes ikke, vi har nogen vandmagi, har vi det? Jo, vi har noget vand der. Det ramte vi så intet med. Au. Går fuldstændig amok på den her kampplads. Står de der higgledes midt i det hele, eller hvad? Au. Okay, det går fuldstændig amok her. Okay, vi har fuld liv igen. Eller lige heal op, når... okay. De kan godt aktivere higgledesen selv. Det vidste jeg faktisk ikke. Kan vi få ham ind igen? Okay, nu holder han så bare væk, eller hvad? Og så skal vi prøve at lokke ham ind igen. Der sker et eller andet mærkeligt i hvert fald. Kan vi få nogle attacks kørende her? Okay, vi har faktisk taget ret meget skade. Det kan være, at lige skal holde øje. Det gør en nas på de der higgledies, hvis de rammer. Hvis han rammer. Not cool. For var der liv der også? Hey, mine små higgledies. Kan I hjælpe os? Sådan. Giv lige fuld gas. Wow, chillax, fyr.
Hvad, kan vi få lov til at dræbe dig, eller hvad? Okay, lad os komme over og slå på den her. Ja, så nu giver vi... Nu giver vi en skade. Så, og læg dig nu ned, fyr. Oh, wow! Det var alligevel 200 skade. Jeg har ikke sådan super meget liv. Kan vi... jeg tror lige, vi gør det her for en sikkerheds skyld. Jeg vil også gerne lige have brugt min grønne Higgledies, bare for en sikkerheds skyld. Wow, så går jeg lige ind i den der... Det var flot. Okay, hvad for en af dem lyser? Det ved jeg ikke, men nu får en test. Åh, derovre. Kom så. Jeg tror, vi har ham. Jeg synes, jeg får tæsk. Okay, nu kommer de der ting ned igen for at lukke dem. Kan jeg stå herude og bare kaste noget? Nå, det kan jeg så ikke. Så vender han sig om. Er det magi, eller hvad? Jeg tror, vi har ham nu. Har vi ham ikke nu? Han er... Sådan. Level up også. Woo! Det var en fed kamp. Det tog ret lang tid. Det var sådan lidt ligesom at være raid i Molten Core eller sådan noget. From the good old days. Fra lidt dengang, man spillede World of Warcraft. Det var ret nice, det der. Se, hvad der sker her. Vi har lige reddet hans kongedømme. Det kan være, han var forhekset ham, der er den onde. Det her, det er hovedkvarteret, er det ikke? Eller Rådhuspladsen. Vi er tilbage igen. Jeg gætter på, at Longfang endelig er kommet ned og endelig er okay nu. Det kan være, at vi bliver nødt til at fikse nogle ting. Jeg håber, han er god igen. Det kan være, han tillader sig at lade hans folk hjælpe os. Jeg har gjort noget, der er utilgiveligt. Mit mål om at løfte mit kongedømme ud af fattigdom blev en fuldstændig altkonsumerende grådighed. En svaghed, som gjorde mig sårbar, og han udnyttede den. Hvem var han? Var han ham? Var det ham, der stjal dit kongebånd? Han kom til mig for nogle måneder siden. Han lovede mig hemmelig kendskab til hvilket jeg aldrig til en måde hvorpå jeg kunne gøre min nation større, og så ville han til gengæld have en plads ved mit kontor. Det var mig der foreslog at vi manipulerede terningerne. Men hvordan og hvornår blev jeg forhekset af ham, og hvordan? Og hvordan kunne jeg tillade, at det skete? Vi nåede at få dine kongeskaber til at blive lidt rolig igen. Men uden dit kongebånd, er du så sikker på, at tingene her vil være okay? Du har givet os en lille smule tid. Vi vil sove et stykke tid, og alligevel. I tiden vil han vågne op igen, men når jeg ikke har mit bånd til ham, så vil han prøve at ødelægge vores kongedømme igen. Men hvorfor? Hvorfor er der den her forheksning? Og hvorfor vil man gøre det her? Ikke nu. Mester Pugnacious, for dit kongedømmes skyld, vil du så gerne hjælpe os? Tilgiv mig, jeg har ikke introduceret mig selv. Jeg hedder Evan Pettywhisker, og jeg er fra huset, Tildrumhuset. Jeg har formet en pagt med en kongeskaber ved lysets krypte, og jeg har lavet en ny nation i hjertelandene. Vil du stå med mig? Så det er det, jeg opdagede i dig. Jeg kunne godt se med det samme, at du ikke var et helt normalt barn. Men hvad er det, du foreslår? Jeg vil gerne beskytte vores verden. Jeg vil gerne være sikker på, at der er ingen andre, som kan tabe, hvad der er vigtigst for dem. Så jeg vil gerne hjælpe dig.
Jeg vil gøre, hvad jeg kan, selvfølgelig. Jeg frygter, at ham, der stjal mit kongebånd, måske ikke er helt tryg, kun vil have mit alene. Så jeg vil stå sammen med vores brødrenationer, så vi ikke taber alt, hvad der er kærligt for os. Med det i mente, så vil jeg gerne returnere Nial skov til ham. Jeg vil faktisk gerne returnere alt, hvad jeg har stjålet. Min beslutning har allerede nået hen til Nial, selvfølgelig. Thank you. Virkelig. Tusind mange tak, Mr. Pugnacious. Golpor vil rejse sig igen, og dets mennesker med det. Jeg håber, I får held og lykke på jeres rejse, venner. Hey! Han kaldte os venner. Vi har fået en ny ven. Vi level op. Heavy armor. Woo! Okay, fedt. Så Mr. Pugnacious er nice. Vi har returneret Golpor til deres til det rigtige status. Der bliver ikke længere snydt folk på kryds og tværs i den her by. Terningerne er på plads, og vi fikset lige hans totalt psykopat kongeskaber, som har gået lidt for meget amok. Nu tror jeg, at vi skal ned til Nial, og så skal vi nemlig have fat i det træ, vi skulle have frem, fordi det var egentlig det, vi skulle ud og fikse, fordi jeg tror, vi skal tilbage og lære, hvordan vi bygger alle mulige bygninger og ting og sager i det her spil. Det tror jeg faktisk, det er det, vi skal nu. Hvordan kommer vi hurtigst der tilbage? Tripdoor. Forest of Nial. Sunny Patch Pond. Okay, der smutter vi hen. Jeg elsker, det er en ny Higgledy i bunden hele tiden. Jeg har fået en... jeg synes ikke, jeg ser den der Higgledy faktisk i mit inventory, som vi fik tidligere. Det der med at trykke knapper, det er ikke så godt. Hvorfor er... det er fordi, jeg trykker på den forkerte knap hele tiden. Jeg skal lige se, om vi kan få den der ind i vores party. Wiffity Wafty. Ja, vi havde fået en... Den her. Den skal vi altså lige prøve. Så nu har vi altså nogle andre Higgledies. Nu har vi en blå en på vores hold også. Den skal prøves i kamp. Det kunne godt være, at den blå havde været god i den kamp lige før. Jeg er da overhovedet ikke på vej den rigtige vej. Det er godt, jeg har styr på det. Ah, han er lige her. Nå, lad os lige snakke med ham. I smukke unge mennesker. Jeg har fået min skov tilbage. Alt takket værd, ja. Så har jeg fået mine træer tilbage. Tusind tak for hjælpen. Mange tak. Og nu kan I få alt det træ, I vil have. Nu kan vi endelig starte med at begynde på at bygge vores kongedømme. Vent. Nile Pugnacious kongebånd blev stjålet af en ulækker stjålet af en ulækker dude, som havde et slangehoved som hoved. Ved du noget om det? Jinx. Stjålet? Hans kongeskaber må være i gang med at smadre stedet. Ja, det ville den gerne. Det er rigtigt. Men vi lærte den lige en lektie, så Goldpore er i sikkerhed. For nu i hvert fald. Kongebåndstjælende. Det er ikke en simpel ting at gøre. Hvad gælder, hvad han gjorde? Han brugte en eller anden speciel aura. Ja, en slags sådan lille aura kaster han på Pugnacious. Nå, så må han være den hornede en. Den hornede? Den gamle kongeskaber kaldet Allegoria et... Det var den gamle kongeskaber fra et sted, der hed Allegoria. Det var et ulækkert sted. Og det kan være, at han har taget en masse af Spaces kræfter og taget dem. Jeg kan ikke se det være andre end en, der hed Doloran. Han var kongen, som delte båndet med det kreatur. Aha. Så vi bliver nødt til at tage til Allegoria og få båndet tilbage. Har jeg ret? Ja, det er et ret hårdt job og svært at gøre. Allegoria har ikke eksisteret mere end 2.000 år nu. Eller det har været væk i 2.000 år. Og det forsvandt en gang med det land, vi stod på. Golly. Så han er kongen af et land, som ikke har eksisteret i flere årtusinder. Hvad betyder det? Er han et spøgelse eller et eller andet? Hvad end han er, så det ser ud som om, at han stjæler folks kongebånd. Og det har på en eller anden måde har fået kongebånden og fået den kornede en tilbage på en eller anden måde. Og hvis han gør det, så vil hele verden være fyldt med den her
lilla tåge på et eller andet tidspunkt, og så er vi, så er dommedagen nær. Så Pugnacious havde ret. Han prøver at stjæle flere kongebånd. Hvad kigger du på mig for? Så bliver vi nødt til at lade ham... Vi må tvinge ham til ikke at nå hans mål. Vi kan ikke lade ham bringe den hornede en tilbage. Det kan vi i hvert fald ikke. Vi er nødt til at stoppe ham. Vi er nødt til at bruge styrken fra et helt kongedømme. Et kongedømme, som vi ikke engang er startet med at bygge endnu. Så lad os komme i gang med at arbejde. Skal vi ikke det? Arr, det er på tide, at vi går i gang med at bygge. Ej, det lyder som en plan. Jeg håber, I må komme og spørge mig, hvis I har brug for hjælp. Er det rigtigt? Der er faktisk nogle ting, jeg er i gang med at få i gang. Hmm? Hvad snakker han om? Han sendt skov eller materiale til os? Look. I smells a smell on the wind. Not a progress. Seems the mangy dogs got tired of twiddling their thumbs. Oh my! Hvor kom alle de her mennesker fra? Jeg ser skypirater, grønlinger og endda et par mennesker fra Ding Dong Dell. De må alle sammen gerne være kommet hertil for at blive borgere i det, vores nye kongedømme. De må være... Det må være rigtigt nok. Hvorfor... Jeg hørte dem ikke komme... Vi har da ikke sendt nogen beskeder ud. Det kan I takke mig for. Jeg vidste ikke, de ville komme så hurtigt dog. Så jeg proppede navnet ud på... Jeg fortalte lidt om, at folk kunne komme her. Og tusind som et slags tak for at få min skov tilbage. Det er mere, end vi nogensinde kunne have bedt om. Og de skal ikke tænke på det. Det var bare en lille bitte... Jeg spørger kun om en lille ting, som belønning for, hvad jeg har gjort. Og det er, at I gør mig som til minister for penge. Der er ikke nogen, som kan få en masse ud af penge, som jeg kan. Det lyder som en vidunderlig idé. Så hvis Niel er finansministeren, så gætter jeg på, at Bartu er forsvarsministeren. Mig? Skal jeg bestemme over kamp? Det lyder som en god idé. Så gætter jeg på, at jeg kan være din fortrolige hjælper. Eller personlige hjælper. Jeg har en lille smule erfaring i at køre et land, så jeg er sikker på, at jeg kan hjælpe dig her og der. Nej, du vil være min chefkonsulent. Jeg er ikke nogen politiker, Roland. Jeg har brug for din hjælp. Det er meget sødt af dig, Evan. Jeg ved ikke, om jeg vil være... Det er kongens job at finde hans minister, er det ikke rigtigt? Og derfor er du min chefkonsul. Okay, så er jeg chefkonsul. Den royale chefkonsul. Mange tak, Roland. Intet problem. Jeg er glad for, at du endelig tager lederskabet. Det gætter jeg på, at jeg gør. Gør jeg ikke det? Jeg er ikke sikker på, at jeg er helt klar til jobbet, men jeg vil gøre mit bedste. Takket være alle jer, så er jeg endelig klar til det. Jeg vil gøre mit bedste for jeres skyld og for min. Hold op, mand. Jeg har næsten helt glemt noget. Hvis vi bygger et kongedømme, så bliver vi nødt til at have et mega nice navn til det. Skal vi ikke, for at gøre tingene officielle? Ligesom... Jeg har tænkt lidt på det. Decided to call our kingdom Evermore. Well, what do you think? Evermore, jeg kan lide det. Hvordan kom du op med det? Det er fra gamle historie. Historien om et stort kongedømme, hvor menneskerne var så glade, at de ønskede, at at kongedømmet ville vare for evigt. Det lyder som om, det passer meget godt. Okay, herr konge. Du har navngivet dit land. Nu er det på tide, at du adresserer dine nye borgere. Jahar! Okay. Fedt.
Oi! Listen up, ye magey curs! King Evan's got a rousing speech for ya! Pay attention! Huh? Hmm. Thank you all! Building our new kingdom won't be easy, but we will build it! A beautiful, bountiful kingdom where everyone can live happily ever after. Wow. I want you all to join me on this journey. The road ahead may be a long one, but at the end of it, there is hope. There's King Liyue. That wasn't half bad. Nice speech, Evan. Couldn't have done better myself. This is where it all begins. Here and now, our kingdom. We're with you to the bitter end, lad. Come hell or high water. Thank you, all of you. So the people who had heeded Niel's call and flocked to the Heartlands set about building their new nation. And Evermore took its first faltering steps on the road to becoming a kingdom. A kingdom where everyone could live happily ever after. Just as Arinella had wished. Or so they hoped. For someone with a brand new kingdom, you don't look very happy. I am happy, but I'm worried. There's still so much we don't know. And now there's a force bent on destroying our whole world. How can I ever hope to overcome something like that? You can't, on your own. But you're not on your own, are you? No, not anymore. I have friends beside me, the best friends I could ever hope for. That's right. So turn to them when you need to, and take it one step at a time. You'll get there in the end. I suppose so. I can only do my best after all. Exactly. And your best is only going to get better. I'll see you again soon, Evan. Yes. See you soon. Woo! Og der stopper vi det her afsnit, fordi... vi fik simpelthen Kingdom Creator. Tusind tak, fordi I har set med. Det blev et langt afsnit. Skriv ned i kommentarfeltet og like og alt det der, og del den her serie med jeres venner. Vi ses i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du gerne vil hænge ud med mig, kan du da lige trykke på abonner-knappen, ikke? Og så har der også lige et link til min Instagram-profil og sådan nogle andre videoer. Så tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.